Vi vil gerne sige tak for al den opmærksomhed og al den opbakning, vi har fået både på Facebook og via hjemmesiden i form af henvendelser med masser af spørgsmål og rigtig mange glade henvendelser. Vi vil derfor gerne give jer muligheden for at vinde sådan en lækker CF Design box her med 12 af vores favoritter til de områder på Island, vi skal op til her med jer sommeren 2016. Der er nogle sonkerfluer, noget woollybuggers og nogle rigtig lækre nymfer. For at være med i konkurrencen, så skal du like vores Facebook-side, du skal dele opslaget med videoen, og du skal tagge den fiskemarked, du tænker, du gerne vil have med til Island. Skulle det nu ske, at det ikke er dig, der vinder det her, men alligevel gerne vil have muligheden for at fiske med de mønstre her, så har vi lavet en række bindevideoer, som kommer på YouTube snarest, med instruktioner fra ende til anden i, hvordan du binder de fluer her. Og så vil der ligge en materialeliste med de mønstre her under videoerne. Skulle det nu ske, at du ikke har alle de materialer her, eller måske ingen af dem for den sags skyld, så vil der også ligge et link til fluebinding.nu, hvor Daniel Holm han har lavet en pakkeløsning med de forskellige materialer til de fluer her, så det er nemt at finde ud af. Så det er bare ind og like vores side, del opslaget og tag dine kammerater, så har du chancen for at vinde de her lækre fluer. Tak for opmærksomheden.